Er du klar, Sara? Sara? Ja, jeg er klar. Hej. Mit navn er Sara Slot, og jeg er eliteløber. Det er hårdt arbejde. Elitesport handler altid om prioritering, men det er ikke altid nemt i min alder. 3, 2, 1. Sådan, kanon tid, Sara. God aften og velkommen til de senere nyheder. På lørdag finder Danmarks største løbsted, hvor blandt andet favoritten Sara Slot skal løbe. Skal du ikke på arbejde nu? Nej, jeg arbejder hjemme. Nå, fedt. Jeg løber lige en tur. Okay, god løbetur. Tak. Jeg er på vej. Jeg kom. Jeg er der lige om lidt. Ja, jeg skal nok skynde mig. Prøv at se, en god tid jeg fik mor. Ej, hvor flot. Det ser godt ud. Men jeg bliver nødt til lige at smutte på arbejde et par timer. Men skulle du ikke arbejde hjemme i dag? Jo, men jeg blev lige nødt til at tage mig det her. Det var lige så jeg har en god nyhed. Jeg har fået fri i dag, så jeg kan komme med til løbet senere og se dig. Hej Sara, så er det den store dag. Er du klar? Ja, så altså, jeg er meget nervøs, men min mor hun skal med i dag, og det glæder mig mega meget til. Skal jeg så ikke hente dig, som jeg plejer? Nej, altså nu når hun kommer, så tænker jeg bare at køre med hende, så det behøver det ikke. Godt, jeg kører nu, så ses vi derhen. Hej hej. Så er det nu Sara, husk at være fokuseret, selvom din mor hun er her. Goddag, Sara. Du har slået en bil. Det vi kan se nu, det er, at det er en meniskskade, du har. Og det er heldigvis sådan med meniskskade, at langt de fleste de kommer sig af sig selv, så det kræver ikke operation. Hvis du kan være i stand til at skåne dit knæ og holde det lidt i ro i løbet af de næste par måneder, så tænker jeg, at du er fri for symptomer. Så hun må godt komme med hjem. Og det lyder dejligt. Og så vil jeg bare ønske god bedring. Three, two, one, go!